Igennem evolutionen har menneskets krop tilpasset sig døgnrytmens lys og mørke. Sådan er det ikke længere. Vi kan have lys døgnet rundt, og vi sidder foran skærme både dag og nat. De sidste 10-15 år er der kommet en del resultater, der tyder på, at dette kan have betydning for vores helbred. For eksempel er der øjensynlig sammenhæng mellem det at udvikle fedme og det at sove dårligt. Der er dog stadig også mange aspekter af disse sammenhænge, der er dårligt oplyst. Vi har derfor lavet dette tvillingprojekt om søvn, arbejde og metabolisme for at prøve at studere især genernes indflydelse på udvikling af sygdom. Tvillinger egner sig især til det her, fordi det at sammenligne de enæggede og de tveæggede gør, at genernes effekt står tydeligt frem. Vi har valgt den her form for undersøgelse med, at vi kører ud til folk i autocamperen, fordi vi sparer deltagerne for så meget tid som overhovedet muligt. Det er os, der lægger tiden på landevejen, og de sparer altså rigtig meget tid, og vi får mange flere deltagere ved at gøre det på den her måde. Nu der skal de kun bruge noget, der ligner en time på selve undersøgelsen, og måske også lige en times tid på at udfylde nogle spørgeskemaer. Fordelen er selvfølgelig, at vi får så mange deltagere som muligt. Vi gør det på samme måde hver eneste gang, og vi slipper for at have for eksempel 2-3 forskellige sites, hvor deltagerne skal komme til. Vi har altså kun én undersøgelsesenhed, og kan dermed sikre en meget større ensartethed i de data, vi indsamler. Goddag. Anja. Hej Henriette. Tilla. Velkommen. Tak. Kom indenfor. Tak. Det, der har gjort det specielt, er, at den her autocamper er kommet til os, og vi ikke har skulle bevæge os hen i et sygehusmiljø. Og det har været sådan meget hjemligt, afslappende, sådan lidt ferieagtigt at komme ind i sådan en autocamper og se den. Og det har også været sjovt sådan at se, at sådan noget her kan lade sig gøre i sådan en autocamper. Og så har det også været noget, der har kunne bryde isen med det samme. Man har haft noget at snakke om med de ansatte, som har lavet forsøgene, fordi det er spændende at komme ind i sådan en og se, hvordan det hele ser ud.